I begyndelsen af 1800-tallet vandt den nationale tanke frem i Europa. De nationale bevægelser kom også til det dansk-tyske grænseland i 1830'erne og 40'erne, og det opstod dansksindede og tysksindede nationale bevægelser. Efter krigen i 1864 forsøgte Preussen i slutningen af 1800-tallet at fortyske nordslesvigerne med tvang. 1878 blev der skruet op for tysk og ned for dansk i skolerne, og i 1889 blev al undervisning på dansk stoppet, bortset fra nogle religionstimer. Det skabte et stort sammenhold imellem de dansksindede i Nordslesvig. Allerede i kølvandet på Treårskrigen blev der skrevet mange danske fædrelandssange, og dansksindede sangforeninger opstod især i det nordslesvigske område. I starten mest små lokale mandskor, men sangen fik en stor udbredelse overalt, og snart fulgte der også folkelige damekor og blandede kor. Vi har besøgt nogle af de kor, vi har i området i dag, og starter hos Frøslev Sangforening, som er et af landets ældste kor. Det blev oprettet i november 1878 på Frøslev Kro af digteren og kromanden Carsten Thomsen. Det var jo efter 1864, hvor vi jo kom til at høre til Tyskland. Så var der jo vores kromand og digter ude i Frøslev, som fandt ud af, at et virkelig godt våben mod den tyske indflydelse, det var jo, at vi begyndte at synge en hel masse danske sange. Og så fik han den gode idé at starte en sangkor, som i første omgang, der kom det så til at foreslå Gesangverein, men senere fik det selvfølgelig også navnet Frøslev Sangkor eller Frøslev Mandskor. Og det blev stiftet den 14. november 1878. Og det er sådan lidt forbavsende, at Carsten Thomsen, han var selvfølgelig ham, der var ophavsmand til det, men han ville ikke selv være formand for det. Og der er også en anden pudsighed ved det. Carsten Thomsen var ikke selv i stand til at synge, men derfor kan man jo altså godt skrive vers og lave mange fine sange, hvad han jo så også har gjort. We shall not be moved. We
dirigent for cirka 9-10 år siden, 2011. Så jeg kommer nok ind i min 10. sæson til efteråret. Og det var Ivar Ottesen fra Mandskoret, der shanghajede mig, fordi han kendte mig fra Sydslesvig, fra nogle optrædener nede i Flensborg. Han havde hørt mig synge, men det var mange, mange år siden, så det var lidt af en satsning at spørge, om jeg overhovedet dirigerede. Og det gjorde jeg jo heller ikke så meget på den tid, faktisk, men jeg har lært det. Men jeg er jo undervejs som operasanger, og operasanger har jeg studeret. Hvordan er det at styre så mange her? Det er dejligt. De er så søde og flinke, og hvis man ikke giver dem for løse tøjler, så fungerer det godt. Gennem musikskolens leder Edna Rasmussen, som faktisk startede det i 86, må det have været jo. Og jeg arbejdede inde på musikskolen som sanglærer, og så sagde hun, at der var kommet en stilling her, og at de manglede en dirigent. Og så tog jeg ud og prøvede det med dem, og så var det bare lige mig, for de er simpelthen så søde og rare. Det er simpelthen det sjoveste arbejde, jeg har haft. Vi griner hele tiden, og har det skægt. Det er så dejligt. Du har tilknyttet en musikskole inde i Åben Rå? Ja, og i Tønder Kulturskole og Åben Rå Musikskole arbejder jeg i. Altså det her, det er jo et kor af forholdsvis ældre. Ja. Men hvordan er de at arbejde med? Det er nemt og dejligt, for de er dygtige. Altså, de har prøvet så mange ting før, og de har ingen begrænsninger. Der er nogle kor, som kan sådan synes, at hvis vi skal lave noget musik, så kan de synes, at det er noget mærkelig musik. Og jeg elsker for eksempel tango og samba og alt sådan noget, og de er med på den værste. Det kan man lide. Mange af tingene, så hvis man tror, man kommer med noget nyt, og den har vi så for 16 år siden, eller 30 år siden, jo, ikke også? Der, men jeg gør det, at jeg finder sange, som jeg ikke engang selv kender. Måske i sangbøger, eller hvis jeg hører noget sjov musik. For eksempel, hvis der er en komiker, der hedder Jan Svare, jeg var inde og høre hans koncert, så sang han en sjov sang, og så har jeg lavet den til koret. Også hvis der er
Frans Bak, en jazzmusiker, han har lavet en hel sangbog, så kan jeg lige kigge den igennem, og så har jeg fundet en god tango der, som jeg synes, vi skulle have. Sådan finder jeg sangen til. I hvert fald, at det giver den det, at man er klar, når man kommer til et kor, og man er fælles med sine sangkollegaer, og man kan komme ud og snakke med andre folk og synge for både og plejecenter og sygehus og de steder, hvor man kommer rundt og gør folk glade, fordi man kan synge. Og det gør mig glad indeni, at man kan komme ud og gøre en optræning for andre folk. Det synes jeg, det er fantastisk. Det er egentlig også det, der giver mig et kick, at man kommer ud og optræder. Og der sker et eller andet, når man er rigtig mange sammen. Fordi korsammenhænge, det giver jo også andre relationer i kor, hvor man jo så er rigtig mange. Jeg har været med til forskellige korarrangementer, hvor vi har været omkring 500 mennesker. Og det har jeg faktisk prøvet indtil flere gange. Og det bliver man næsten beruset af. Det, og man kan være næsten høj i næsten 14 dage efter, når det sådan virkelig har kørt rigtig, rigtig godt. Så det er virkelig noget, der giver en noget, et boost, et positivt boost. Ja, godt skulle klart, kan man godt sige. Simpelthen, ja. Dyb vejrtrækning igen. Pust ud. Og vi lukker munden, og vi brummer hele vejen ned, slapper af i svælg og hals. Oh. Ja, det var jo i grunden, hvad hedder det, Padborg Ungdoms- og Foredragsforening, som startede koret i februar 1942. Og de sang så et stykke tid op igennem, også efter krigen og så videre op. Men så gik, foreningen, den gik nærmest ind, og så overtog Padborg Sangkor materialet og klaver og det hele. Og så har vi sådan set kørt derfra, og så op til i dag med almindelig korsang, firestemmig korsang. Starten af koret var baseret meget på de danske nationale sange. Der var ikke så meget udenoms der. Det var ret tydeligt at se, hvornår det begyndte at, ligesom at skifte lidt til et lettere repertoire. Har jeg kor siden 2009. Så det er jo snart, jeg begynder over 11 år nu her. Jeg startede op med Valdemars Hus kor. Ja. 17 dejlige gamle damer. Så dem startede jeg med, og så stod Pappo Sangkor og manglede en dirigent. Og jeg var faktisk ikke engang færdig med min uddannelse, men jeg sprang til, for jeg tænkte, man lærer og vokser med sine opgaver. Og de tager godt imod med, og omvendt, så
Jeg hænger ved nu. Du kan slet undvide, når du kommer her styk. Faktisk, jeg passer Artis datter, og så fik han med i friluftteateret, og så kom jeg med i sangkoret, hvor han også var med på det tidspunkt, og har så været med i Padborg sangkoret siden 1973. Jeg har lige været igennem mine juleprogrammer her i dag, og jeg har alle programmer fra 1973 til og med sidste år. Så de ligger fint derhjemme. Hvad giver det der at synge med i kor? Det giver mig utrolig meget. Altså, jamen, jeg har altid godt kunne lide at synge. Og det har givet en ja, jeg ved ikke, hvad skal man sige. Det giver sådan et eller andet, virkelig noget indenfra. 1, 2, 3, og... siden 1995 i 25 år. Hvordan kom du med i kor? Jamen det var egentlig fordi jeg har stadigvæk en kone. Det var rigtig glad for at være med i koret, og så synes hun, at jeg skulle med. Jeg gik og sang så højt derhjemme, så hun synes jeg skulle med. Så det har jeg så været siden. Du kan slet ikke lade være? Jeg kan slet ikke lade være, nej. Nej. Altså, det er jo som, at vi arbejder jo temmelig hårdt på at få vores koncerter op at stå hver eneste, både i forårssæsonen og efterårssæsonen. Og det bliver jo arbejdet meget koncentreret for at få det hele til at lykkes. Det synes jeg, det gør. Og når man er heroppe, jamen så glemmer man tid og det hele, og så skal det bare fuld knald på. Så det er rigtig, rigtig stor fornøjelse af det. At være med i det her. I Danmark er jeg født, der har jeg hjemme. Der har jeg ro, derfra min verden går. Du danske sprog, du er min moderstemme. Så søg omkring museet, som synes det kunne være sjovt at have lidt sang med, når museet havde arrangementer. Og det drøftede vi et par år, og så lykkedes det os endelig at få en dirigent i det, hvor korleder gennem mange år, Niels Vildis Pedersen, han lige netop havde afsluttet arbejdet med et gospelkor, og så sagde han ja til
og hjælpe os. Og forudsætningen for begge parter, både fra Niels Hedtvin og os, det var, at det skulle være et hyggekor. Altså, vi skulle godt nok lave en professionel indsats, men det skulle være på en afslappet måde for vores vedkommende ved, at det er jo ikke alle vores sangere, der kan noder og så videre, men så synger vi efter de tekster, vi lærer. Og det er heller ikke sådan, at vi optræder professionelt flere gange, men det er sådan, at vi kan både sige ja og nej, når vi er ude. Ligesom forlod jeg arbejdsmarkedet, så skulle jeg jo tage fat og navne de ting, som jeg måske har lyst til, mens jeg var aktiv på arbejdsmarkedet. Og nu blev det så pludselig en masse timer til os. Og jeg har faktisk Olav godt kunne lide at synge, men har aldrig haft mod til rent udsøg og stille op i et kor. Og så var der navnet, der begyndte at snakke om shantikor, og jeg tænkte, ja, altså, jeg er jo ikke søstærk, men det kunne da godt være, at det var navnet af de sange, de har jo deres repertoire, de også kunne tiltale med. Til at begynde med, synes jeg nok, at de engelske tekster var en udfordring, men efterhånden, som vi har øvet, og nu har været med i en hel del år, så synes jeg faktisk, at det bliver helt fornuftigt. Så har vi et fantastisk kammeratskab i shantikoret, og vi er også langs at deltage i forskellige arrangementer. Nogle af de ting, det har været en særlig oplevelse, det har været de par gange, vi har været til shantitræf i Esbjerg i forbindelse med det store besøg af de store sejlskib. Det har simpelthen været kanon. Så det er varmt at anbefale, at hvis man kan lide at høre sang og har en god mandstemme, så er shantikoret det retteste at komme. Så færdig med mig, som det vil fremgå, og det vil også fremgå, at vi har det veldig sjovt i koret. Og da jeg kom til koret for 3 år siden, der var jeg lidt forbavset over, at man ligefrem skulle give knus, når man mødte hinanden, og de drak min sandten også rødvin. Men alt sammen er jo utroligt gemytligt og gør, at man mødes i en god atmosfære, inden man overhovedet kommer i gang med at synge. As I went down in the river to play, starting about that good old way, and who shall wear the starry crown? Good Lord, show me the way. Sinners. Oh, sinners, let's go down, let's go down, come on down. Oh, sinners, let's go down, down in the river to pray. Come on.
starry crown, good Lord, show me the way. Et kor, der startede op, nok ved en tilfældighed, i 2008. Det var hver skoles tidligere musiklærer, Ann Nissen, og en flok forældre og børn, der rigtig gerne ville lave noget musik sammen. Der opstod det så. Så det er så 12 år siden, det har kørt. De forældre og børn, de er sådan set ikke med mere. Nogle ganske få. Men ellers så har vi i koret været indtil for en 4-5 år siden, inden 15-18-20 stykker. Nu er vi så vokset til 35 styk, så det er jo helt fantastisk. Ja, de kommer fra Padborg, og de kommer fra Egernsund og Gråstenområdet. Der er, ja, Kruså, Rød Kro. Så det er egentlig et pænt stykke omkring Kværs. Egentlig ikke ret mange fra Kværs. Men mund-til-mund-metoden, den har virket godt. Følger nu græs er følget over hegne, brug på nakke og lås for vor mund. Over sød har sin lov, der blev lyst i vor skov, og hvor kort indtil alt er strømmet trov. Jamen det er for 10-11 år tilbage, der blev jeg budt med nogle venner ud til Syng Dansk Aften, om i Kværs forsamlingshus. Og der sagde jeg og lyttede med alle min daværende kone, og vi kom så til at snakke med kor bagefter, og så har vi været med lige siden. Og det er 10-11 år siden. Man kan godt have sådan i aften, nej, at give et. Men hjemme, når vi kører hjem, vi kører jo, vi er fire mand, der kører. Og vi kører herude fra Kværsa og hjem til Kruså. Og hjemme er der synger vi. Og herude er der er vi sådan lidt mere stille, men vi er altid så munter, når vi kører hjemme. Det er det. Det driver værket. Og vi træder.